Så lige en til video her til at runde lidt af på. Men ikke desto mindre virkelig vigtigt, fordi vi er jo mennesker i menneskeoplevelser her. Og det er jo det, der faktisk er vores oplevelse, det er at gå rundt i vores hverdag, i vores virkelighed og opleve alt det, der sker. Med eller uden ansvarsfølelse for, hvilken stemning du har ind i dig, så vil du jo hele tiden bare gå og opleve, fordi dine sanser er åbne, og du oplever bare, og det vækker alle mulige følelser i dig, og gamle vaner og ting og sager. Men tag i betragtning, at der er noget stort, der slipper nu her, og noget nyt, som starter, som er mit udgangspunkt for at optage de her videosekvenser nu i dag. Så er det bare sådan lige fire reminder, jeg har, som jeg synes er vigtige, og jeg har jo skrevet ned, fordi at, jeg kan også finde på at glemme. Fordi det er sådan en tid, hvor det faktisk føles som om at blive sådan lidt brainwashed på en eller anden måde. Mange af de måder, vi gjorde på før, og agerede på før, talte sammen på før, og var på før, de er ligesom opløst. Og man er rigtig meget nødt til at bare have fokus på, Gud, hvad er egentlig min essens af mig? Hvad er det, der er min sandhed? Hvad er det, der er den autentiske mig? Mit egentlige selv? Mange folk føler, altså, den der følelse af, at vi står virkelig til regnskab for os selv nu, til ansvar for virkelig sådan at være den, vi er. Og tage ansvar for vores handlinger og de ting, vi får sagt, og hvordan det påvirker rundt omkring. Det bedste af det hele er, at du kan begynde at skabe ud fra den bevidsthed. Og det, som er